Så. Tjekket i dag, ICE eller samt, eller Runner Gunner er faktisk under check af Apple lige nu, så det kan da være, det udkommer et par dage. Måske i morgen, hvis det er rigtig hurtigt. Men det var ikke lige det, jeg vil snakke om den her video. Jeg har måske et lille muligt projekt her. Som man kan se, så er det et stort rod i min computer med kabler. Virkelig et stort rod. Og det med, hvis jeg nu har kottet den der kabel, eller zip tie, så kan det være, at jeg kunne få den ind her, hvor DVD-drejet og sådan noget ligger. Og så kunne det være, at jeg måske kunne gøre det lidt pænere. En fordel ville gøre ved at gøre det pænere, det er, at jeg kunne sætte både kassens forside på igen. Eller, det kan jeg også godt gøre nu med det. Ikke ret effektivt. Så kunne jeg få et bedre airflow. For lige nu der er airflowet ikke så godt, tror jeg. Mest på grund af, at der er kabler over det hele. Det er det kabel for DVD-drejet. Hvorfor ligger den der? Den burde da gå ind om bagved bagsiden af kassen. Så ja, det har jeg overvejet at få gjort i her i måske i morgen. Brug lidt tid på at tage alle kabler ud af computeren og sætte hele lortet igen. Og så er der en anden ting, jeg skal have skaffet. Jeg skal have skaffet sådan en de der små runde magneter. Fordi at kablerne til forsiden har ikke nogen forbindelse med de der magnetdæmser, så alt støjen fra computeren kommer ind igennem den. Tro mig, det kan høres. Jeg kan nogle gange høre, at der kommer lyde fra min computer igennem dem her. Du kan simpelthen høre, når du spiller et eller andet spil. Det kan være sådan noget. Så kan du høre efter alt, hvad computeren laver, kan den lave forskellige lyde. Nogle gange kan det være sjovt nok, andre gange er det død fucking irriterende, når man har lyst til at dræbe sig selv over det. Nå, jeg kan faktisk godt den her side af lige nu. Den ser ikke ret godt fast. Ja, jeg kunne tage skruen af med fingrene. Ej, det kan altså ikke med den her over. Sæt den igen. Anyway, ja, det var et lille indlæg, der egentlig bare nok mest for ikke at være helt AFK, well, Guitar Hero. Tak for at I så med, I guess. See ya.